Så blev det onsdag. Vi har sovet lidt længe i dag. Klokken er 8:15 eller sådan noget. Vi har jo to overnatninger her på i den her hytte her. Så i dag det bliver bare sådan en stille og rolig hyggedag med en god tur ned til Lyseboden. Og tilbage igen og måske lidt rundt i området eller et eller andet. Vi har 35 km til Lyseboden herfra, så det er ikke så langt. Så nu venter vi lige på, at supermarkedet eller købmanden, eller hvad vi nu skal kalde det, holder åbent. De åbner her 9:00, så vi kan få noget morgenmad. Så skal vi bare stille og roligt hygge med det, spise lidt morgenmad, og ja, så er afsted, når vi lige føler for det. Da vi kiggede vejrudsigten i går aftes, så havde de lovet en del regn i dag, og overskyet og så videre, men lige nu, der har de da heldigvis ikke holdt, hvad de lovede. Og så her. Total blå himmel. Igen. Ej, det passer ikke. Der er lidt skyer der. Og herover. Men i det store træk. Blå himmel og sol. Så er vi på vej ned mod Lyseboden, og vi holder lige en lille pause her. Ikke fordi jeg havde brug for en pause, men bare lige for at kigge udsigten. Du kan godt bo her og have det her som sin terrasse. Ja, jeg sidder lige ude i hjørnet.
Det er sjældent, man ser dem for ryggen af, når de flyver. Står vi lige her nede af udsigten. Her kan vi så se en lille bitte stump af de der 28 hornålsving, vi skal ned på, inden vi kommer ned i bunden dernede. Kæft, det er flot. Selvfølgelig skal han ud på en eller anden sten og tage billeder. Så kom vi ned af alle 27 hornålsving efter en fed tur. Og vejret med os, det har ikke været en dråbe endnu. Og naturen her, den er jo bare fuldstændig fantastisk. Høje klipper på hver side. Så holder vi her. Prøv lige at se her. Så kan man ønske sig mere end det. Det tror jeg sgu ikke. Pause her, bare lige for at tage et billede og nyde udsigten. Prøv lige at se her.
Har du taget den sådan her ud af køleskabet? Ja, hun har sådan lidt. Man vil sige, efter den der tur på derpå. Den burde jo. Altså, i på motorcyklen, ikke? Så er den jo blevet rustet. Jo, jo, jamen, men øllen var jo fint. Ja. Så ja. Jeg tænkte, det gik da meget godt, men det... Jeg ved ikke, hvad jeg har brugt. Nå. Godt. Ud til vassen. Ej, det er lige noget, det der. Rattler. Det er jeg også halvet. Ja, rattler. Skål. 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 Tak for en god tur i dag. Selv tak. Selv tak. Ja, tak. Tak. Lige med brus alt, men det her er jo bare ikke. Ja, der var der brus på den her gangplads. Okay. Kælder det også. Og så dyttede ham bagerst det helt vildt. Ja, ham den hårde. Mm. Jeg ved ikke, om han ville have holdt ind og handle, eller hvad han ville. Men ham den anden, der bare... Nå, så overhalte vi jo så ham, den ældre herre der. Det er dyt. Ja. Dytteren. Og så holdt vi sådan ind til siden, for at finde ud af, skal vi se om han går med til den her uge, eller skal vi køre videre? Så blev vi enige om, vi kørte videre, og så holdt ham den anden ind. Ja. Og så tog han hjælp med, og jeg kunne høre, at han